Sådan en helt almindelig søndag aften, hvor alle har fri dagen efter. Salen er tom. Hov, der er musik, der er sang. Hvor kommer det fra? Lad os kigge bag til det. Oh yeah. Jo, kronen er stadig åben i Eventyrland. Godt nok nye figurer i Eventyrland. Men det er alle de seje teknikere og hangarounds. Alle dem vi elsker. Jeg vil lade dem være alene. Goddammit, luk mig ud af det her tæppe!